Hej. Det her er forskellige måder, vi kan bruge klorvaseline på. Og vi har lige købt en helt ny. Så altså, hvis du nu starter med at sætte noget klorvaseline på fingeren, så kan du bruge den til for eksempel, hvis du har noget tør hud på knæet, eller hvis det er, at du nu har noget tør hud her, så kan du smøre det på hælen, og så kan du putte en god strømpe på, og så sove med det. Og du kan tage noget klorvaseline på fingeren, og så kan du gnide det i dine øjenvipper, så de bliver dejligt bløde og sunde. Du kan også bruge det til at putte sko. Så tager du bare noget klorvaseline på, og hvis vi laver som om, at det her er mine sko, så kan jeg putte det på snuden, og bare gnide det med et håndklæde, et gammelt håndklæde eller noget, så bliver det også rigtig fint igen. Og hvis du nu har sådan noget nejlak på, som der sådan ser rigtig, der ser meget mat ud, ja. Så kan du bare putte noget klorvaseline ovenpå, og så kommer det til at se helt frisk og sundt ud. Så kan du også bruge det, hvis du nu har noget hår, for eksempel mig. Jeg har nogle gange en spaltet spidser. Så kan du også tage noget klorvaseline og putte på. Så bliver det sådan lidt lækkert. Men så sover du med det, og du kan også putte det herop, og så dagen efter, så vil det være rigtig bløde og gode spidser igen. Og så kan du også, hvis du lægger glitter, og du skal prøve sådan en mega pæn ring, og så du står i krisen af, at du ikke kan få den af, så er det altid godt at have en klorvaseline med i tasken, og så kan du bare putte det på der, hvor der ringen den sidder fast, og så kan du bare rive den af. Du kan for eksempel også bruge det, hvis du har noget makeup og ikke har noget makeup fjerner, så kan vi tage en vatrundel. Godt nok er den lige lidt brugt. Jeg har ikke flere. Og så kan du så tage det af. Så er det meget, men du kan bare lige. Og så er det helt væk. Og så hvis du nu har sådan en mega dum dør, som der knirker, eller din lås knirker, så bare put noget klorvaseline på, så kan den ikke lukke fint. Hvis du gerne vil til fest, og du for eksempel ikke har noget mascara, så kan du tage noget klorvaseline og smøre det på fingrene, og så putte det på øjnene. Mascara på. Ja. Og hvis du nu du putter noget læbestift på dine læber, og så tager du den der klorvaseline og putter ovenpå, så ligner det den fineste lip. Først så noget klorvaseline og smøre her på håndledene og herpå. Og så kan du, hvis du nu har en yndlingsparfume, som kun holder i en time, og du skal til en 3 timers fest, så kan du tage din yndlingsparfume, og så først det der klorvaseline, og så sprøjte det på. Og så holder det i mange flere timer. Og så hvis, nu tager vi lige den samme læbestift igen. Så putter vi det her på hånden. Og så indsætter vi
kløvervaselinen i, og så blender vi det godt rundt. Og så har du ligesom sådan lavet din egen blush. Så skal du bare huske at tvære det ud med børsten bagefter, men jeg har glemt en børste. Den har vi ikke lige glemt. Ja. Og du kan også, hvis du har nogle øreringe i, som jeg ikke har lige nu, så og du ikke kan få dem ind i, så kan du smøre noget kløvervaseline på begge, og så skal du tage din ørering, og så kan du nemt bare lige få den ind. Og hvis du nu har sådan nogle trælse og matte neglebånd, så skal du bare gnide det oven i neglebåndene, og så skal du bare sove med det, og så bliver de bare de dejligste så bliver de bare de fineste og dejligste og bløde neglebånd. Den her gang med forskellige måder på kløvervaseline og på. Og hvis der er nu også nogle trælse og matte neglebånd, den går ud. Blødeste og fineste neglebånd. Okay, kan jeg sige om